Jeg har købt mig en motorcykel igen. En lille bitte 2,5, som jeg har haft før, sådan en 2,5, til at tøffe rundt på. Pisse billig. Jeg kan ikke engang få en halv scooter, fordi jeg er ikke inde for den her. Det er en dejlig tur. Hvor har jeg nydt det? Godt 8:30 i morges. Nu slutter jeg af her med at sætte og spise resten af min grillkylling og lidt pomfritter, inden jeg kører videre og hjemme mod Karup. En rigtig fin tur. Hvor har den kørt godt. Det nyder jeg. Den er jeg glad for.